lige at lave to kugler her. Så er det sådan rimelig kompliceret for mig, fordi jeg kan jo ikke huske, jeg sidder og laver de der rettelser. Jeg har alle de der papirer, jeg bruger, men det er så kun ruter. Alle de der hopper og ruter, jeg laver her. Jeg har lister og sådan noget. Men så sidder jeg og edit de der flight plans, sletter nogle daglige afgange, så er der så lige pludselig plads til nogle nye, større, nye destinationer. Ligesom jeg gjorde nu. Så jeg ikke behøver sikkert på at gøre nye flere hurtige fly, jeg har, fordi jeg sletter nogle afgange, og så putter jeg nogle nye på. Så det er nemmere, jeg sidder og gør det alene, så jeg skal sidde og snakke samtidig. Så. Men nu er det den måned siden, jeg optager, så det var mere på en dag, jeg har ikke tænkt mig hver dag at lave flere timer video. Så det er mere at lave sådan overall, hvad jeg sådan lavede det sidste måned. Det er så min hop der i Bengaluru level 9. Jeg har så taget ruterne systematisk, de har så stået på 110%, jeg startede på. Nogle står stadig på 110, eller jeg har muligvis fået ændret alle sammen til 100%. Så hvis nogle af ruterne består af både en ene vej og den anden vej, så den ene vej kan godt være fyldt, og den anden vej kan godt være helttom. Så den ene vej kan jo godt stå 110%, og den anden vej kan stå på 100%. Så det er så alle de der mange lister, jeg har her. Det er den der nye hobby Gurvati, som jeg slet ikke har fået kigget på endnu. Der er også en hobby Hyderabad, også, som jeg har også står på 110. Som sikkert også er kæmpe problemer med. Jeg har også en hobby, den der Kochi, med Fokker 100 fly. Som jeg også har nået tilfældigvis, er nået dertil også. Så det der lidt. Så den er altså heller ikke, den er ikke færdig nu, den her hop. Så om der er så nogle af dem, jeg sletter. Fordi så nogle af dem er så dårlige, jeg sletter sådan. Og så putter jeg nogle nye på sådan. Det er så min ruter. Nej, det er så byer i Indien, der er level 6. Så jeg har en hop i Guwahati, jeg vil lave. Det er så lufthavn, der er level 6, som jeg kunne lave sådan en hop der, ligesom Guwahati der. Det er så med nogen, der hedder DAS 8, sådan nogle mindre turbopropelfly. Jeg vil lave der, de koster så 10 millioner stykker, når jeg køber dem, så jeg går ikke ind og køber flere hundrede millioner. For det er jo tvivlsomt, om de kan give over, nogen kan give overskud, og nogen ikke. Og det er så min Guwahati. Level 6, der bruger jeg nogle mindst nogle turbopropel, DAS 8 fly. Det er så min Chennai, som er nok lidt, det er den, jeg tror den er færdig med antal byer og sådan noget. Så jeg kan ikke huske det sådan noget, fordi der er jo totalt, jeg har jo siddet med det flere måneder, så. Det er så Kolkata, det er dem jeg har double flight. Det er ruter, jeg har to daglige afgange, som starter om natten, og der er også kaos. Den har jeg heller ikke gået igennem endnu. Der er masser til underskud på det også. Kolkata har masser til alt det der, jeg skal så kigge på. Og det er så fra min ruter fra Delhi. Delhi rundt omkring, men det står mange, de står på 100% nu. Så jeg vil ikke længere ned end 100% defaults.
sådan lige nu. Fordi jeg skal også kunne, så bliver jeg nødt til at skære ned, og det er så, hvad jeg har. Hun står på 120% stadigvæk. Det er så det, jeg lavede. Jeg er ikke blevet færdig. Jeg har i op. Det er så mit, så har jeg så en Bengaluru her, den ligger helt hernede. Jeg må lige fjerne det her i hånden her, nu falder det på gulvet her. Så det er sådan noget helt andet, den her Bengaluru her. Det er den, det er den, der lå nederst her, den ligger nederst. Fordi jeg kom til at lægge den ovenpå. Så nu så lige stille mit kamera nu, for nu er det helt faldet på gulvet her. Så der er sådan rimeligt rodet. Men det er så de lister, jeg bruger til at finde ud af, hvilken byer jeg har ruter til. Så det siger jo så ikke noget om, der er hvordan booking. Er det der, jeg skal sidde og kigge? Så skal jeg ind og kigge, hvordan går det med de ruter. Så. Og der er jo flere hundrede. Der er ikke 300-400 forskellige ruter. Så. Det er så Chennai her. Så Calcutta. Og alle mulige. Så der er sådan lidt rode og Kochi. Hyderabad, Bengaluru. Så lad os bare lige lægge dem her. Så lægge dem på plads. Lige for dem oven i. Og så har jeg en masse noter her også. En masse rode noter her. Det er det, jeg er ved at lave nu med den der Calcutta. Her er jeg skal tjekke Chennai på lørdag. Det er der plus en masse brud her, en masse noter, som ikke er beskrevet ind på de der. Og det er så mit Chennai, som er blevet færdig med så. Det er så Josva-bog, det er så Bibelen, det er der, jeg skal læse. Så vil jeg godt lige lægge væk. Ej, så er der en masse her. Tjener et rodet papir, som ikke er skrevet ind på de der store hvide. Så med sædler her, som jeg sidder der med, det er, jeg har lavet ruter på de her noter her, i hånden her. Og det er så for tjener, de skal så skrives ind, men jeg tror, jeg har nået det hele. Så jeg mister overblikket på det, men jeg har det her. Jeg tror, jeg har nået. Jeg har skrevet dem ind, men du skal lige skrive ind på de der hvide papir, de der, de her lapper her, de her noter, jeg sidder der, fordi jeg bruger den her bog. Jeg bruger den her bog på mine knæ, når jeg ligger i min seng, så bruger jeg sådan en notepapir. Det er sådan nogle ruter, jeg mangler. Kolkata, jeg mangler ruter til de tre byer. Det er ikke noget, jeg ligger og tænker på, men det på ham, det på har jeg jo glemt det. Jeg kan lige huske, når jeg ser det nu. Så det skal vi ikke nu, fordi der jeg skal lige kigge det der Calcutta igen. Og så når jeg sletter nogle af de andre ruter, så vil jeg lige proppe de der ind. Så vi kan lægge den øverst her. Så vi lægger det her væk også, så jeg ikke bliver mere forvirret. Det er en lufthavn, jeg skal læse på Wikipedia, Cancom, det er noget helt andet noget. Så lægger min lommeregner ovenpå, så det ikke falder på gulvet, så lægger sådan lige der. Og det er min pipen. Nu klokken er halv et. Så. Så jeg sidder sådan her, 100 timer om ugen. Indtil for nogle uger siden. Så det gør jeg ikke mere, fordi jeg har ikke overskud til det. Så derfor, og så har jeg haft høfeber også. Så det har passet sig selv i mange dage. Det betyder, at jeg har en masse ruter, der giver underskud.
Nej, så har jeg også, jeg har gråd med mine penge, det stresser mig også. Jeg havde kaskredit, der er lukket her. Kaskredit er opsagt og lukket her. Her, før 1. juli lukkede min kaskredit. Jeg ringede og lavede, det var så næsten 2.500 måneder nu. Det er så blevet til to afdrag på 6-8 til 1.400 måneder. Så har jeg jo 1.000 kroner, lidt over 1.000 kroner mere på næste måned. Ikke? Så det ved jeg ikke endnu. Så har jeg jo så også to kæmpe afdrag på den der shopkredit, 2x2.700. To kæmpe afdrag. Men jeg får så også, det er så torsdag den 18. da jeg får, så men lidt over en uge får jeg lidt over 3.100 YouTube-penge, så det dækker jeg jo, det afdrag 2.700 her. Jeg skulle have cirka sådan 3.500 tilbage i august, så det kan jo godt lade sig gøre. Og så kasker de lukket, det betyder, at jeg så gennem en 1.000 kroner seddel eller to i banken, så jeg har penge til mad og så. For ellers har jeg kun den her, den vil jeg ikke bruge. Og så er der det samme kaos i september også, kæmpe afdrag. Så håber der kommer YouTube-penge der mandag den 26. måske. Og de dækker så noget af de der 2700, måske. Der kommer 2.000 YouTube-penge eller 2.500 og sådan. Så dækker det jo det afdrag. Og så går den i 0, men det har jeg noget video om. Så det her stresser mig også helt vildt, jeg har rod med mine penge og så. Og samtidig har jeg kaos i det der, fordi jeg spiller sammen med sådan nogle, jeg spiller imod mennesker, der er autister og nørder og sådan nogle eksperter. Jeg spiller mod nogle, spiller mod sådan nogle mærkelige særlinge. Jeg spiller mod sådan nogle mærkelige unge mænd, der sidder rundt omkring i verden og bruger 100 timer om ugen på det her. Det er ikke kun det, de er der i alle lande. Det er de der mærkelige særlinge, der laver de der monsterflyselskaber med 10.000 vis af flyvninger. Nogle af dem har altså mange, de har mange tusind fly. De har siddet maniske flere måneder, har de siddet 100 timer om ugen flere måneder og siddet og lavet flyplaner og så. Men altså specielt, men der er sådan en der er rykket ind i Indien desværre. Der er to af dem. Nå, der var sådan en super nerd. Der havde for 2 måneder siden havde sådan et kæmpe flyselskab i Delhi. Og i Indien med 10.000 afgange og sådan noget. Og havde 80%. Han havde nærmest 80-90%. Det lukkede, så kom ham der, El Sky kom. Ham der, El Sky kom, og så leasede han på 14 dage, leasede han 200 gamle skrammelfly. Disse 200 gamle billige og sådan nogle gamle billige Boeing Classic. Han har stemt på serveren, det ser han 56 af dem, der er ikke andre. Ham der indsat en anden en, IndiSky, og han har endnu værre. Han har lige så dobbelt så mange. Så faktisk min største, det er ikke min største trussel nu, ham der. Fordi han har hobby og dele, men han har så også hans indrigs flyselskab, han har lige leaset 50 mere fly. Han har leaset 50 mere gamle skrammelfly. Så han har 65 af sådan nogle gamle møgfly. Gamle billige møgfly. Så er der garanteret lavet sådan totalt discount fly, som han dumper. Og han har lavet sådan nogle totalt økonomikabine med dårligste sæder med flest mulige passagerer. Det er sådan noget, man køber 150.000 i leasing. Men du kan godt se, at de køber ikke. Han skal betale 100, selvom han gør det, han skal betale 150.000 om ugen i leasing. Selvom det er gammelt skrammelfly.
altså 150.000. Han har, skal sige, han har 100 af dem her, den type. Så jeg skal betale 15 millioner om ugen, skal han betale for sådan 100 skrammelfly. Skal han, han okay, det er en masse de her Fokker 50, han har lejet. Men de er altså ikke særlig gode, men den bruger han til mindre lufthavn. Så er han også den på serveren, der har lejet dem. Nu må du se, om han har leaset eller lejet. Jamen, han har lejet, han leaser ikke, køber ikke noget. Han har simpelthen leaset 30 sådan nogle gamle nogle her. Til at lave sådan en turbopropel til at lave til de små lufthavn. Så jeg flyver kun til level 3. Jeg flyver kun, jeg tager ikke level 1 og 2 har jeg droppet. Fordi det er simpelthen, jeg har testet, det er simpelthen for svært at få noget forretning op, så jeg droppede level 1 og 2, jeg flyver kun level 3. Og det gør jeg så med jet, også nogle med passagerjet. Så simpelthen er han mest i del, men det er altså umuligt at få lavet flightplans i Mumbai og Delhi. Det er så hans flyselskab, han har altså også, han er sådan ikke, han er medlem af en kæmpe alliance, han er ved at opbygge sådan et netværk over hele verden, udenrigs. Så problemet er, at der er ikke nogen ledige slots. Han kan ikke bare oprette helt vildt, fordi det er jo umuligt. Og så tænker jeg på at gøre det lidt ekstra svært for ham og den anden, så vil jeg prøve at presse nogle fly ind. Jeg har også min hobby, Delhi. Nej, så er der ham der. Det er en Disguy, der er han jo endnu værre end ham. Han har snart 500 fly. Han har 440 fly. Det er ham, jeg tror simpelthen, det er ham, der opkøber alle de der de fly, jeg går efter også. Mange af dem i hvert fald. Han opkøber dem, og synes, han går og klikker igennem hver dag jeg kigger. Men han køber dem ikke, det siger, når jeg køber dem, så byder han ikke over. Men hvis jeg leaser dem, så byder han over. Hvis jeg går ind og leaser de der fly, der er 30 år gamle. Ej, sådan nogle fly, der er gode fly, som er 25 år gamle og billige. Og jeg byder på leasing, så byder han over. Så det har han gjort flere uger, det er ham, der sidder og budt mig over. Ikke fordi, jeg tror ikke han spiller mod mig, men også fordi jeg er jo sidder systematisk også og kigger. Så er han også sådan en mærkelig nørd, autist, der sidder 100 timer. Og der er også en, der har rapporteret. This company had all, og han er, der er nogen, der har rapporteret ham altså som unfair play mode. Altså simpelthen de dumper priser på ruter og sådan. Der er sådan nogle regler for, hvordan man... Du kan se, hvor han er hoppe. Han er hoppe i Mumbai. Jeg har ikke nogen hoppe i Mumbai endnu. Daily kan han ikke lave sådan rigtig bangalore, hvor jeg har problemer tjener alle samme steder. Jeg har i Aramabad, der har han også. Og Kochi. Så han har simpelthen kopieret min hop. Det er det samme, jeg har. Det er level 7 og Kochi, han har så ikke Gurabati. Men det er der, jeg har også nu. Så jeg har en Kochi hop også her med 10 fly. Og det er på grund af ham, jeg har problemer. Jeg har også gået i gang med det der Arimabat. Så jeg har kigget på mit Kochi. Så der har jeg også store problemer. Så jeg kan ikke huske, hvad jeg har sat. Kochi, Akatale. Hvad prisen er på. Jeg skal nok sætte den bare på defaults. Kochi. Jeg lige prøve at se, hvad den står på. Nej, det var så om jeg klikker lige tilbage. Altså den der, jeg skal tid til, jo, det var Kochi, jeg kan tale. Der er lov, der kan man sætte ned til 100%, men det tror jeg, den står på. Men det er noget, jeg skal tid til at ligge stille og roligt og klikke på. Så jeg ikke klikker forkert.
Men altså, nu sidder jeg op. Nu kan jeg bedre se nu. Jeg tror, den står på 100. Det gør den også. Står der på 100%. Og jeg kan tage kort chip. Står på default også. Det gør den så ikke. Det gør den så nu. Må lige se, om jeg er nødvendigt. Jeg kan tale Kochi. Eller om den skal tilbage. Nej, jeg kan tale Kochi. Men lad os nu bare lade den være på 100. Fordi han er der også. Har du set, der er en faldet allerede. Den er 100% der. Og så er der kun 85 passagerer her. Og nu er der mindre der, så han er i gang der, hvor jeg er i gang. Så det er noget, jeg skal sidde og rode med. Som nogle ruter er der fyldt op. Den der Kochi, Kosikorte, Kosikote. Så det er sådan en rute, jeg kunne putte måske en ekstra afgang ind i. Men jeg skal tid til at sidde og rode med det. Kochi, Kosikote, så kigger jeg på den. Hvor langt den er sådan. Det er sådan en mini, det er sådan en mini flyvning. Så altså det er sådan en lille fly på 120 km. Så man giver så overskud, så kan jeg putte en mere på. Og jeg har så slettet den der. Selv på torsdag, men det er måske fordi der er ikke plads. Må lige prøve at putte den på torsdag. Putter vi lige en mere der på. Det er sådan man skal sidde og finjustere sådan der. Så kom der en mere der på. Så er det ikke det vi skal sidde og lave nu, men det jeg skal sidde og lave alene og kigge det igennem og sådan noget. Så se, der er masser problemer med den her, men der er ikke nogen, der siger, at jeg skal flyve her. Kochi Lee er der også kæmpe problemer på den rute. Skal lige se, hvad den står på. Skal nok bare stå på 100. Nej, for jeg kan ikke bare vælge Kochi to anywhere. Og man kan gøre sådan der, du kan sige Kochi til hvor som helst og 100%. Men jeg har nogle ruter, der er ekstremt kort, som skal stå på 120, 30, 40 eller sådan. Så derfor bliver jeg nødt til at Kochi til Lee. Default. Det gør den også. Lee og Kochi default, så ved jeg, så står den på default. Så går jeg, kan jeg gå tilbage. Så går jeg tilbage, men nu skal jeg tid til Kochi Lee. Den står på default og giver mega overskud. Så kan det eneste jeg kan gøre, det er slet den flyver 7 gange om ugen. Så flyver den så 3 gange om ugen. Så det har jeg muligvis allerede gjort. Den flyver der 2 gange om ugen. Ja, den flyver 2 gange, Kochi Lee 2 gange om ugen. Spørgsmål om, så jeg gerne have, at den flyver 2 gange om ugen. Så den giver så minus 8.000 hver vej. Så, og det er det, jeg tænkte på, at jeg minimum, jeg skulle have. Men altså, jeg får flere ruter, der giver underskud. Så har vi en Amritsar. Jeg har kigget på det før, så jeg kan jo ikke huske det. Kochi. Amritsar, som sikkert også giver mega underskud.
dobbelt, så to gange om ugen, sådan ikke med det. Man kan lige tjekke pris. Så der er ikke nogen, der siger, at jeg skal flyve der. Jeg kan også bedre måske bare droppe det. Og så holde mig til Koti Amazar. Default. Og så Amri Saab. Nej, den flyver så to gange om ugen. Så er det mere for at begrænse. Den står så to gange om ugen. Kan jeg også se der. Så de der fire der giver underskud. Og den der, og så den her også. Kortip Alabat. Hvad giver den? Nej, så skal jeg gå nu tilbage. Kochi Alabat giver lidt overskud. Derfor jeg kan slette. Jeg har nemlig kigget før, det er derfor jeg kan slette. Må lige tjekke på prisen Kochi Alabat. Kochi Alabat skulle gerne stå på 100. Se, den kan stadig overskud. Det gør den også. Må lige tjekke Alabat Koti. Jeg kan godt se, at man skal sidde og klikke timevisen helt manisk her. Alabat Koti 100. Det er meget nemt. Det er bare, jeg klikker forkert en gang. Det var den så ikke. Alabat Koti står på 110%. Så må lige se, om det er nødvendigt, at den fejl, jeg gjorde. Alabat Koti. Så den det var meget blandt så på 100%. Fordi den er altså ikke 100% fyldt. Så der er den så der, og nu jeg har rettet den der. Nej, det er så Koti. Koti Alabat. Men det er fordi ham der, Erna der, ham der Indy Sky, han sad også og gå ind og underbyder ruter, så selv på sådan en ligegyldig rute, det er sådan en lille en level 7 til noget andet, han sidder der også og går ind og undersøger, hvad flyver jeg op, hvad tager jeg op priser, så går han ind og justerer hans priser, så som altså, jeg kan ikke bruge 10 timer om dagen på det her, jeg gider heller ikke, jeg vil gerne lave andet også. Så det sådan skal jeg gøre i hver eneste, derfor så er det kæmpe arbejde. Du ser nu, det giver masser af underskud, den der Koti. Koti Bhopal. Så det er det, jeg skal sidde op. Koti, først tjekker lige at få, om den står på 110. Det gør den. Koti Bhopal. Og så Bhopal Koti. Så tager jeg simpelthen en ruter gang, men det er jo, når der har 400 ruter, så Bhopal Koti. Så den står på 100%. Så kan jeg jo så, ja, så kan jeg gå ind og slette Bhopal Koti. Det har jeg dog ikke gjort noget, den der Bhopal Koti, for ikke at skal få min, den der Bagdodra. Men det har jeg jo nok, jeg har gjort det allerede, jeg har så gjort det. Så den står så til 4. Så jeg kan bedst lige op. Altså der er 7 dage om ugen, så gå ind og sletter. Det skal være 3 dage om ugen, så skal den stå anderledes. Så mangler vi onsdag. Nej, vi mangler torsdag, fordi så står den sådan, det, når det kunne være 3 gange om ugen, så gør den sådan der torsdag. Så er det ikke sikkert, der er